Velkommen til Multiregnskab og en lille hurtig gennemgang af, hvor finder man sådan de overordnede ting i multiregnskab. Vi starter op i venstre hjørne. Her der har vi firmamenuen, og her kan man vælge blandt de regnskaber, man nu holder styr på, og man kan håndtere tildelt adgangsrettigheder osv. omkring det. Så har vi opsætning-menuen, som er en af dem, man måske ikke bruger så ofte, i hvert fald efter at have fået sat det meste op. Men det handler om alt lige fra CVR-nummer på regnskab, på virksomheden og virksomhedens navn osv. Vi har generelle indstillinger, som for eksempel er momsregistrering, ja eller nej, og lidt andre små ting. Vi har nogle fakturaindstillinger for dem, som udsteder fakturaer i multiregnskab. Vi holder styr på regnskabsår og primusaldi for de regnskabsår herindefra. Vi har kontoplanen, og i kontoplanen der kan man jo enten tilpasse den, man har, eller gå ud og lave nogle lidt mere markante ændringer. På mange sider der finder man det her lille gear, og gearet bliver typisk anvendt til funktioner, som man sjældent har brug for, eller ligefrem som funktioner, som gør noget alvorligt. Så dem holder vi lidt tilbage ved at lægge dem op i den her gear. Så den har vi der, og varetyper bliver også brugt i forbindelse med opsætning for udgående fakturaer, men ellers så er resten her måske knap så meget benyttet, slet ikke i dagligdagen. Bogføringsprocedurer kan hjælpe med at hurtigt lave det lovpligtige bogføringsprocedure dokument. Tilknyttet revisor bogholder, jamen det er til at give adgang til en revisor eller bogholder, som man har valgt at arbejde sammen med. Bilag med mere er sådan den mere hverdagsagtige arbejde, og det er også der, man starter. Man starter på den her side, der hedder bilagsregistreringer, og her har man al sin bogføring og kan oprette et nyt, hvis man vil gøre det helt håndholdt. Indlæse for fil. Man har lidt muligheder for at vælge, hvad for noget bogføring vil man gerne se. Og igen her er der et lille gear til at hjælpe med noget andet funktionalitet. Her har man altså bogføringen, og det er også et sted, hvor man kan gå ind og rette i bogføringen. Bare klikke en linje og rette, hvad der måtte skulle rettes. Under bilag med mere, så har vi også holdt styr på kunder og leverandører. Det her det er kunders og leverandørers stamdata. Tilsvarende med varer. Her er også et varekartotek, som jo så bruges i fakturering og tilbud. Ellers så er det meget et skifte mellem fakturering, tilbud, bilagsregistreringer og bankafstemning. Bankafstemning er for de fleste det naturlige sted at starte bogføringsarbejdet. Så her er der indlæst bankbevægelser på venstre side, og der er et par enkelte bogføringer på plads på højre side. Afslut indberet er ikke lige det, man skal bekymre sig om det første stykke tid. Det handler om årsrapporter for kapitalselskaber, altså APS'er. Dokumentarkivet derimod. Her har vi et dokumentarkiv, som dels indeholder inboxen, og det er der, hvor man vil arbejde med nye bilag, der bliver puttet ind. Så inboxen skal man lidt opfatte som en to-do-liste. En liste af bilag, der mangler at blive bogført, og der skal arbejdes på. De bilag, der bliver bogført, de lander i bogførte bilagsmappen her. Og derudover så kan man selv lave flere foldere til filer, som ikke egentlig er bilag, men som stadig er
gode at have som en del af regnskabet. Og her der er der eksempler, hvor bankkontoudtog og skat er lagt ind. Vi fortsætter rundturen med automatik. Så her er der først og fremmest integration med andre systemer, og her ligger der nogle af de ting, som bliver benyttet mest, integrationer til lønsystemer som Salary, Danløn, også opsætning af nemhandel for e-fakturer er interessant. Vi har på det her tidspunkt, hvor vi laver videoen, en ny bankintegration på vej, som kommer 1. januar 2026. Så der er nogle muligheder der. Ellers er det mine bilagstyper og automatik. Bilagstyper bliver brugt på den måde, at man kan definere, hvordan de for eksempel skal bogføres, så man ikke skal tænke på, jamen hvad er det nu for en finanskonto, hvad er det nu for noget moms, der skal på den her type bilag. Det kan man gøre setup en gang for alle, og så er det nemt at bogføre dem, enten med noget automatik på, at man kan genkende dem i banken, eller noget automatik på at kunne genkende nogle tekster i bilagene. I kontomenuen heroppe, jamen der har man sin brugerprofil og kan håndtere og sige ja tak til at betale for løsningen, og ellers så er der ikke så meget spændende der. Man kan, som det fremgår, vælge at se brugerrensfladen på engelsk. Over til højre har vi værktøjspanelet. Og det, der er det interessante ved værktøjspanelet, det er, at det sådan set bliver, hvor det er, uafhængigt af, hvad man render og laver over til venstre. Så hvis man sidder og kigger på inboxen, jamen så forbliver inboxen åben, selvom man hopper rundt og kigger på forskellige ting her. Så dels kan man sidde og have inboxen som sin to-do-liste her, og det er også her, man nemt kan trække nye bilag ind som en af måderne. Men det kan også være, at man sidder og arbejder med noget bogføring, kigger på en resultatopgørelse og sidder og kigger måske på bankgebyrer. Og hvis man så, det vil være forkert, men hvis man retter den her til 2 kroner her, jamen så ser man det lynhurtigt reflekteret i den her live mini-udgave af rapporten, som vi kalder det. Det her blev også forkert i øvrigt i bankafstemningen. Der er jo kun trukket 1 krone. Nu har vi bogført 2. Så lad os rette den tilbage igen. Her tænker du måske, hvor er kasseklæden? Hvordan kan det være, at jeg bare får lov at rette i noget bogføring? Og det kan man, fordi at vi bag det, der foregår der, holder en fuld historik på, hvem har gjort hvad, hvordan så de her data ud før og efter rettelsen, og på den måde så lever vi fuldt op til bogføringslovens krav om at have styr på alt det. Ja, af værktøjer så er der kigget på ude fra starten af, der var inboxen der. Der er et bankværktøj til at lige se, hvad har vi bankbevægelser, som ikke er udlignet endnu, afstemt. I rapporter her, det er først og fremmest resultatopgørelse og balance, det er kontokort, som bliver brugt der, men der kan i nogle situationer, jamen, så kan man have brug for nogle af de andre rapporter. Så er der salg. Jamen, den viser vores udgående fakturer, når de er udstedt fra multiregnskab. Hernede ligger der ting til brug ved årsafslutningen, og det er noget afstemningsmulighed, og så er det selskabsskat, skatteberegninger, og i det her tilfælde sådan en mini-udgave med adgang til mere udførlige udgaver. Og her der ligger der en mini-årsrapport, og det her det er altså noget, der gælder for APS-selskaberne og andre kapitalselskaber. Det sidste er en under hjælp her. Jamen, der er lidt nyheder, som man kan følge med i, hvad vi går og laver i multiregnskab. Der er et
hjælpesystem her med en redningskrans, hvor man kan klikke sig ind på diverse emner. Og endelig så har vi telefonchat her, hvor man kan skrive og ringe. Man kan skrive og bede om at blive ringet op, eller man kan skrive til os i en chatfunktion. God fornøjelse.